Og så kan jeg sige velkommen til Daniel Wozniak. Velkommen til, Daniel. Tak for det, Skal. Inkrineret A-kører, kan man jo sige. Du har kørt i 100 år efterhånden. Hvordan startede din egentlige karriere, og hvad har du egentlig opnået sådan igennem din egen karriere? Jamen, jeg startede, da jeg var stille og roligt med at køre cross, som nok mange andre, der, da jeg var 4-5 år, tror jeg. Jeg begyndte så at køre på banen. Jeg har været 10, tror jeg. Da jeg fik licens og begyndte at køre på banen, faktisk først på 4 skulle vi. Og så gik det jo stille og roligt fremad. Jeg har aldrig været noget kæmpe talent, men har altid syntes, det var sjovt, og vi gerne træne og knokle lidt for det. Og så begyndte det at gå stille og roligt bedre og bedre, og begyndte at køre lidt i udlandet, da jeg blev A-kører der. Det har nok været i 2006. Jeg begyndte at snuse lidt til noget ADAC, og synes egentlig, det gik egentlig okay allerede fra de første løb der. Så det er stille og roligt kom i gang med at køre noget udlandet der, og blev motiveret af det. Og hvad med resultater? Hvad har du opnået? Jamen ikke sådan noget prangende. Jeg synes, jeg har sådan formået at sådan blande mig i toppen af dansk crosser hjemme i en del år. Ikke, altså jeg har været på podium nogle gange, både i DM MX1 og MX2, og blevet top 5 nogle gange samlet der i DM-sammenhæng. Og også gjort det godt enkelte gange til ADAC og noget, men ikke noget prangende. Altså, jeg synes selv, jeg har gjort det fornuftigt, og med de midler, jeg havde at gøre med, jeg har ikke, som sagt, født med noget kæmpe talent for det, men og heller ikke født med en guldske i røven, så jeg har sgu arbejdet meget for at tjene penge til det, og det, jeg synes, jeg har gjort det godt med det, jeg har haft at gøre med i hvert fald. Og så kan man jo sige, med henblik på det der med, at du skulle knokle lidt for at skaffe penge til det her, det er jo også en læring i sig selv, som man kan bruge, når man har stoppet som crosskører egentlig, ikke? Ja, absolut. Altså, cross er jo en uddannelse i sig selv, jo. Ja. Især når man... Det er mig, der er mange, der har gjort det samme vej, som jeg har gjort, og det er, som jeg har snakket med mange af mine kammerater om, jeg har haft igennem sporten. Det er, så det er sådan en form for en uddannelse, en menneskeuddannelse, ja. at gå den lidt hårdere vej der. Hvad med farmand? Var han skuffet, da du ikke vil køre speedway, du vil køre motocross, for han er jo en gammel speedway-kører. Ja, han er faktisk gammel speedway-kører. Ej, det var han overhovedet ikke. Det var ham, der synes det skulle være cross, derfor eller ikke synes det skulle være det. Skubbede lidt den vej, tror jeg, og så fik vi selv lov at vælge lidt. Jeg har aldrig nogensinde siddet på et speedway-cykel, faktisk, for det skal være løgn. Nej. Tør jeg heller ikke. Prøv at høre, Daniel. Så lige pludselig, så ser vi Wozniak Racing Team. Hvorfor kom det lige pludselig på bedring? Jamen, jeg har jo arbejdet ude ved Peter, der jeg har teamet sammen med. Jeg har jo arbejdet sammen med ham i 20 år. Jeg er udlært ude ved ham, og du ved, han har været med herude til cross stort set lige siden. Og har været med, når jeg har kørt i udlandet, og været en kæmpe hjælp og støtte de år, hvor jeg selv kørt meget der. Og så er det bare stille og roligt vokset. Og så synes vi begge to, det er mega sjovt at have med de unge knejder der at gøre, og se noget udvikling, og ja, vi er begge to en lige stor del af det. Ja, men hvad var filosofien bag det team her? Hvad var det, I ville gøre anderledes? Filosofien har udviklet sig stille og roligt. Vi kan godt lide, at det er at prøve at udvikle nogle unge knejder der, og gøre vores til det noget. Det er jo ikke... Igen med de midler, vi har, det er jo ikke sådan, at vi har en million virksomhed, hvor vi bare kan hælde penge i og købe grej fra en kant, så vi er ude og finde sponsorer, og vi har virkelig godt samarbejde med Yamaha og en del af det der Blue Crew-projekt, hvor vi hjælper lidt til med det, og så er det der med, at det er nogle unge knejder, nu har vi haft lidt god succes med både Magnus og med Nikolaj der. Og nu med Frederik Stampe, som jeg allerede synes har udviklet sig virkelig godt det første år på 125'eren. Både Magnus og Nikolaj har så vundet pladsen der til Blue Crew-finalen der. Ja. Så et eller andet har vi gjort rigtigt. Hvad er planen for fremtiden med dem? Planen er næste år, at de begge to skal ud og køre fuld EM 2,5 der. Så det gør vi, hvad vi kan for at få
få hjulpet til med. Der er jo meget logistik i det, og der er nogle cykler, der skal rende lidt hurtigt, og vi, ja, igen, så har vi har rigtig god hjælp fra Yamaha, både med GYTR-kit, det der fungerer super godt, og ja, få lavet nogle cykler, der går stærkt nok til EM. Det er et hårdt felt, det er det, og det er sindssygt mange kilometer rundt til alle de løb der. Jeg tror, der er 10 eller 11 afdelinger næste år, så der skal findes nogle midler til det. Og hvor mange kører er der i teamet nu? Jamen, der er jo så, som sagt, der er de tre. Nikolaj og Magnus på tonholder der, og så Frederik fortsætter på 125 næste år. Og der skal heller ikke flere ind i teamet, eller hvad? Nej, det skal der ikke. Det skal der ikke. Så kan det være, at jeg selv skal køre lidt mere næste år. Det er film ikke blevet til meget. Det er blevet til 14 timer i år, eller så når jeg så dig i Svebølgen, og så var det det. Ja, 14 timer, det tror jeg, det er jo ikke sandt. Jamen, savner du så, ikke at køre stadigvæk? Jo, det gør jeg, og jeg synes, det er mega sjovt, når jeg er ude at køre nu. Jeg bor sådan lige mellem Svendborgbanen og så den nye bane ude i Kærby. Ja, så sådan, når tiden er til det, og solen skinner, så har jeg sådan rimelig nemt efter til at komme ud og køre efter, at Odensebanen er åbent igen der. Og 4,5'eren, den er ikke for voldsom, når man ikke har været ude at køre længe, eller hvad? Nej, det synes jeg på et tidspunkt, det er det er ligesom, om jeg har bare fundet sådan en rolig kørestil på den, så lige kan man lige stå lidt op og slappe lidt af, og hjælpe motorcyklen. Hvor gammel er du blevet, Daniel? 36. Old Boys, det er ikke noget for dig, eller hvad? Nej, jo, altså jeg har kørt det på enkelte Old Boys lidt, ja, men jeg synes, ja, det ved jeg ikke, jeg synes stadigvæk, det er sjovt, hvis jeg sådan lige kan få kørt lidt, så kan jeg jo godt lige drille nogle af de der unge knejder lidt, og så, ja, det ved jeg ikke, det synes jeg stadigvæk er sjovt. Hvis det nu er, for eksempel, vi snakker lidt om de kører, de her tre kører, som er inde i teamet, hvor meget bestemmer I over dem, og hvor meget bestemmer de egentlig selv, med henblik på, hvordan de skal træne og alle de her ting her, og ja, løbe det, også? Nu er de jo alle sammen under Emil Larsen, svinger lidt, og så det træning, det der, det står det egentlig selv for. Vi arbejder jo begge to fuldtid der, så det er jo fritidsprojekt, jo ikke? Og så har jeg to af de der små børn, og du ved, der er ikke altid nok timer til det. Men vi hjælper alt det, vi kan, og vi hjælper med cykler, og ja, sådan en som Peter Skovbjerg der, han bruger sindssygt mange timer ude i det værksted der, og skruer rigtig meget selv. Ja, man kan godt se, han er ikke så solbrun om sådan om sommeren. Nej, han står bare derinde i skyen. Så men, jo, vi hjælper alt det, vi kan, så der er jo alt muligt at tage sig af hele tiden. Jo. Hvad oplever du med kørende? Hvad er det, vi mangler herhjemme for at bryde igennem for alvor? Jeg ved godt, vi har nogle gode kører på vej, og vi gør det godt også internationalt. Men er der sådan et eller andet, du tænker, som vi skal blive bedre til herhjemme, for vi kan flytte endnu mere i sporten? Nej, altså jeg synes bare gør mere af det, der bliver gjort. Ikke? Der er jo selvfølgelig begrænsede midler for sådan en som Emils vedkommende, hvad han... Altså, han kan jo ikke hjælpe alle, jo. Men med henblik på sådan noget som DM og HM, er det et fornuftigt niveau også? Ja, det synes jeg da. Jeg synes, det er ærgerligt, at der ikke er flere kører til DM'erne. Det er ligesom om, at der er ikke så mange, der vil køre løb, som der var førhen. Der er blevet flere, der bare gerne vil træne. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Men niveauet i toppen, det er fint, synes jeg. Med henblik på de danske mesterskaber, hvor vigtige er de for jer? For man kan sige, hvis de skulle køre en fuld EM-serie, nu har vi ikke set løbskalenderen endnu, men så kunne man jo godt regne med næsten, at der er nogle afdelinger, de kommer til at gå glip af i DM. Ja, det er det. Men selvfølgelig, DM er vigtigt, og så vidt muligt, så er DM jo første prioritet, men nu giver vi det et skud med hvad hedder det, EM for Magnus og Nikolajs vedkommende der, og det bliver første prioritet næste år, helt klart. Jeg håber så, at kalenderen, DM-kalenderen bliver lavet sådan, så det passer ind, men det er der selvfølgelig aldrig garanti for. Nå ja. Og du holder fast på de der tre kører, der er ikke andre, der skal ind, eller hvad? Nej, altså det er jo, nu må vi se, forhåbentlig, altså målet er jo også at hjælpe dem videre, ikke? Så forhåbentlig er der nogen, der får øjnene op for, at Nikolaj og Magnus der kan noget næste år, og de forhåbentlig gør det mega godt til det EM, og vil tage dem under deres vinger ud i EM eller VM-ruttergården der.
Og så skal der jo selvfølgelig nogle nye unge drenge ind, det er helt sikkert. Har du allerede kigget på dem? Hvad skal de kunne for at komme ind i jeres vi team? Vi kigger så små. Jamen, det er ikke altid kun resultaterne. Vi kigger også lidt på, hvad er det for, hvordan opfører de sig ude i Ryttergården, og hvad er det for en familie. Og, altså, du ved, det er svært at sige. Der skal være noget kemi, der passer, du ved. Og nogen, der gerne vil det skal ikke være nogen, der bare vil ligge og køre gåsekop herhjemme, du ved. Altså, nogen, der gerne vil det i udlandet, og gerne vil gøre det der lidt ekstra. Altså nu nævner du selv det her med at sende kørende videre til nogle andre teams. I tænker ikke på dig og Peter, at måske med den rigtige sponsor i ryggen, så kunne I blive et udlandsteam? Jo, det gør vi da helt sikkert. Det gør vi da helt sikkert, og vi vil da gerne udvikle os. Men det, igen, så skal der være fornuft i det, og vi skal finde nogle sponsorer. Vi vil ikke gøre noget, som vi ikke har midlerne til at... til, og jo, vi, jeg synes, vi udvikler os stille og roligt, vi bliver klogere og stille og roligt, og ja, vi får flere og flere sponsorer med, heldigvis, så det er vel bare et tegn på, at vi går den rigtige vej. Og hvem er det, altså nu siger du Yamaha, og der får I noget GYTR, som tuner maskinerne og så videre. Hvad med opsætning, hvem er det, I arbejder sammen med omkring det? Jamen, vi har KMS, der hjælper med motor og affjering, i hvert fald affjering til Nikolaj og til Stampe der. Så det prøver vi at få stykket noget sammen. Nu siger du, at du vil helst køre, når det er fornuftigt vejr og så videre. Så du kommer ikke ud og køre før til april måned eller sådan noget så? Jamen, det har jeg ikke. Ja, det er mange år siden, jeg er ude at køre om vinteren, faktisk. så det er, ja, det må lige stå i stallen lidt motorcykel. Ja, vinteren, det kan den godt lide. Men hvis der er nogen, der har lyst til at hoppe ind i sporten som sponsor for en team, så skal de være hjertelig velkommen, ikke? Det er de altså, det er helt sikkert. Ja. Jamen Daniel, prøv at høre, jeg vil sige tak for snakken, og held og lykke med teamet, og tak fordi I er der. Jo, tusind tak.